Jeg vil gerne bevise, at f af x lige med x i ende er differentiabel med differentialkvotienten f mærke af x lige med n gange x opløftet i n minus 1. Og det vil jeg starte med at bevise ud fra n lige med 0, 1 og 2. Og først, hvis man tager x opløftet i 0, differentieret, det vil så give 1 differentieret, fordi x opløftet i 0, det giver 1. Og det er lige med 0. Og det er det, fordi at en konstant differentieret, den forsvinder. Og så kan man sige x i første differentieret, som så er lige med x differentieret, fordi at x i første er det samme som x. Og det vil så være lige med 1. Og hvis vi tager de her to, og så prøver at putte dem ind i formlen heroppe, som hedder n gange x opløftet i n minus 1, så kan vi se herude, at hvis vi sætter 0 gange x opløftet i 0 minus 1, så får vi, at 0 gange med et eller andet, det giver 0. Så derfor så bliver det 0. Og det passer så. Og hvis vi tager 1 gange med x opløftet i 1 minus 1, så har vi plus 1 minus 1, det giver også 0. Og så har vi 1 gange med x opløftet i 0. Og 1 gange 1, altså x opløftet i 0, det gav jo også 1. Så 1 og 1 gange med 1, det vil så blive 1. Så derfor passer den også. Og så kan vi tage x i anden differentieret, som er lige med 2x. Og hvis vi prøver at sætte den ind i formlen, det er så, hvis vi prøver at sætte den ind i den her x, 2 gange x opløftet i 2 minus 1. Så får vi så 2x opløftet i 2 minus 1. Det giver 1, så det er bare x, og derfor så passer det med 2x. Så vil jeg prøve at gøre det igen med n. N lige med 3, 4 og 5. Og til den her metode, der vil jeg bruge produktreglen. Og så starter vi med x i tredje differentieret. Og for så at kunne bruge produktreglen, så er jeg nødt til at omskrive x i tredje. Og det kan jeg for eksempel gøre ved at sige x gange x i anden differentieret, fordi x gange x i anden, det giver x i tredje. Og hvis jeg så bruger produktreglen, som hedder, at den kan vi lige skrive herop. Produktreglen, den hedder, at f gange g mærke differentieret, altså f gange g differentieret, det giver f mærke gange g plus g mærke gange f. Hvis jeg bruger den her, så vil jeg få, at x mærke gange med x i anden, fordi hvis jeg først differentierer den der, og så bagefter, så skulle jeg bare have g, og så plus x i anden differentieret, og gange med x. Og det bliver så til x i anden plus 2x, fordi x i anden
fordi x i anden differentieret, det gav 2x, og x differentieret, det gav bare 1, og x i anden kommer ned, og 1 gange x i anden, det giver bare x i anden, og så gange med x. Og hvis vi lægger alle dem sammen, så bliver det x i anden her, nej 2x i anden her, fordi x gange x, det giver x i anden, og x i anden plus 2x i anden, det giver 3x i anden. Og så sætter det ind i formlen, som sagde, altså den formel heroppe. Hvis jeg sætter det ind i den formel, så får vi, at 3 gange x opløftet i 3 minus 1, og det giver 3x i anden. Og hvis vi så prøver at gøre det samme med x i fjerde, og mærke differentieret, det bliver så til, det kan man så omskrive for at kunne bruge produktreglen, så kan jeg omskrive det til x gange x i tredje. Og det bliver så, hvis jeg så indsætter det i produktreglen, så bliver det x differentieret gange med x i tredje plus x i tredje differentieret gange med x. Og det bliver så x i tredje plus 3x i anden, fordi 3x i tredje differentieret gav, det er vist heroppe, at det gav 3x i anden, gange med x, og hvis jeg lægger dem sammen, det er gange det her, hvis jeg lægger dem sammen, så får jeg 4x i tredje. Hvis jeg gør det samme med 5'eren, så får vi x i femte differentieret, som er det samme som x gange x i fjerde. Og det, hvis jeg indsætter det i produktreglen, så får jeg x mærke gange x i tredje plus x i fjerde gange, plus x i fjerde differentieret gange med x. Og når jeg så lægger dem sammen, så får jeg når jeg så differentierer dem, så får jeg her x i fjerde plus 4x i tredje, da jeg før lige viste, at det gav x i fjerde differentieret gav 4x i tredje gange med x. Og det giver så 5x i fjerde. Og jeg glemte lige, hvis jeg indsætter den her op i formen, som vi havde deroppe før, så bliver det til så bliver det til 4 gange med x opløftet i 4 minus 1, og det giver 4x i tredje. Så den passede. Og det samme kan jeg gøre hernede, så får 5 gange x opløftet i 5 minus 1, og det giver også, altså det passer så også, fordi at det giver 5x i 4. Jeg er ikke færdig. Det her, det kan man så sige, at det kan have sådan en, hvis man, altså at jeg kan se for før, at hver gang at jeg laver en, altså går et trin op i min potens, så kan jeg bruge den fra før. Så kan jeg bruge den fra før. Lige her tilbage. Altså hver gang jeg går et trin op i min potens, så kan jeg bruge regnereglen, som jeg har bevist ovenfor,
til det. Og det kan man så kalde for nej, det kan vi måske ikke. Okay, i hvert fald så, så vil jeg nu prøve at gøre det for alle tal. Altså hvis jeg nu for eksempel havde gjort det med alle tal, hele tal til og med k, så kunne jeg vise, at så kunne jeg bevise samme metode for k plus 1. Og det her, det kan man kalde for et induktionsbevis, fordi at man laver en induktionsantagelse, hvilket vil sige, at man antager, at uanset hvilket tal jeg har, altså hvis man har en lang, for eksempel hvis man har en lang dominobrikker, så antager man, at hvis man vælger den første brik, så vil den næste automatisk vælte den næste uendelig, altså og så den næste vil så vælte den næste, og det vil gøre uanset hvor mange brikker der er. Hvis jeg så har dominobrik k, som gør, at dominobrik 1 også vælter, så får jeg k plus, så det vil jeg så bevise med k plus 1. Og derfor så får jeg, at skriv lige her, n lige med 1 og k n lige med k. Og det kan jeg så bruge til at bevise, at n, altså sætning fra før, også gælder ved n lige med k plus 1. Og hvis vi starter med at sige, at vi har, at x opløftet i 1 mærke er lige med 1, altså differentieret, så har vi også, at x opløftet i k differentieret, det vil blive k gange x opløftet i k minus 1, hvis vi indsætter den i den formel, der hedder n gange x opløftet i n minus 1. Og hvis jeg så prøver at lave samme beviser, som jeg havde gjort før, med x opløftet i k plus 1 differentieret, det kan jeg så, for så at omskrive det til noget, hvor jeg kan bruge produktreglen, så kunne jeg for eksempel skrive x gange med x opløftet i k'en, fordi at vi har en potensregel, der siger, at x opløftet i a gange x opløftet i b, det er lige med x opløftet i a plus b. Og hvis jeg ganger de her to sammen, så vil jeg få x opløftet i k plus 1, fordi at der står 1 over i den her. Og det kan jeg så bruge produktreglen ved, og så kommer der til at stå x differentieret gange med x opløftet i k'et plus x opløftet i k'et differentieret gange med x. Og det bliver så til x opløftet i k'et, fordi den her den bare giver 1. Plus, fordi det her x opløftet i k'et differentieret, det gav jo det her op. Så derfor så bliver det til plus k gange x opløftet i k minus 1. Og til sidst gange med x. Og det kan jeg så omskrive til x i k'et plus k gange x i k'et. Fordi at hvis jeg ganger
Dem her to sammen